Jeg skulle have lyttet til min indre stemme, i stedet for at lytte til andre stemmer. Jeg skulle have været stærk nok, men selvtilliden og selvbeherskelsen var der ikke. Jeg skulle have taget en advokat med på råd set i bakspejlet. Jeg troede på dem, jeg skulle kunne stole på, men de svigtede mig og udnyttede mig. Nu sidder jeg som en enkelt proletar og skal bede om hver eneste krone af mine penge. Det er lige før jeg er gået hen og blevet kommunist. Jeg synes penge er falske, og de har en for høj status. Kapitalismen har for meget overhånd over hvert enkelt individ. Vi tænker ikke længere på menneskelige værdier, kun i status og ens bankkonti. Hvor hippierne blevet af. Vi bliver drevet af penge, og der står ud af halsen på mig, at hvis du ingen penge har, så er du intet, men hvis du har en bankkonto, der bugner af 1000 grundsedler, så bliver det hurtigt sat op på førstepladsen på den sociale rangliste. Det stinker der langt væk af overfladiskhed og umenneskelighed. Det har intet med demokrati at gøre, at dem, der har flest penge, får lov til at tale først, og deres ord vægter tungest. Hvad fanden er der fedt ved at blive født med en guldske i røven, hvis dine forældre aldrig har tid til at se dig, fordi de er på arbejde? Du keder dig og søger opmærksomhed, desværre bare på de forkerte måder. Du ryger i det forkerte slæng og bliver udsat for gruppepres. Dem, der mobber, er dem, der har det sværest. Jeg ved det ikke så sådan ud på overfladen, men sådan er det. Hvad skal jeg med alle disse ting? Jeg har en bil, der kan køre. Hvorfor skal jeg så have en ny? Jeg har en PlayStation. Hvorfor skal jeg så have en Wii? Det er overfladisk lykke, og du ender bare med at blive lykkelig over det. Socialismen og kommunismen skød sig selv i foden og blev udryddet. Den dag mennesket fandt guldet og lærte kunsten af at trykke pengesedler. Vi fik en snart af håb, da Christiania blev oprettet, men kapitalismen har også rykket derud nu. Hvorfor kan man ikke nyde hinandens samvær uden penge?